Velkommen til Rapavisen, leverer mere end en trier. Når vi opdaterer, jeg ser på de danske partier, der skyder op over alt. Men hvilke stemmer vil de have? De har masker og nydanskere, men hvad gemmer der sig bag? Dukkepartiet lokker med sang, men stop nu en gang. Nationalparti og Retsforbund er også i gang. I studiet har vi tidligere kulturminister Uffe Elbæk fra Alternativet, så din valgseddel bliver dobbelt så lang. Hej. I har underskrifter nok til at opstille, og kan måske blive en game changer i det kortspil. Borgerne og magten splittes af en usynlig mur, men hvordan retter I op på den her syge kultur? Jo tak, Reimer. Vi vil gerne invitere til samtale, og hvis ikke man har noget at sige, så kan man da også bare male det. Folk er valgte på magten, vi kan alle se det svigter, hvis vi bare tæller til 10 og idéudvikler. Jeg vil ikke stå her og svine andre politikere til. Selvfølgelig skal der da også være plads til, at de kan sige, hvad de vil, men når de taler, lader det gasser som en bøvs for en cola og medfører store huller i vores ozonlag. Politik behøver ikke være en ondsindet branche, men luften skal renses, så vi er nået en grænse. Hvis vi alle styrter mod afgrunden, er det jo dumt ikke at bremse. Så sæt kryds ved liste Å med det samme, så har vi måske en chance for vores kærlige planet. Så bliver der plads til spas og uhæmmet kreativitet på min gøjlerskole, men også på gaden og lige her i Alternativet er der plads til alle og enhver. Det lyder fedt det der, mand. Hey, jeg er totalt klar på lige fixjern business strategi. Jeg tager parti for mænd, der intet rammeskrig jeg retter i. For selvom jeg er dømt for både mandatsvig og bedrageri, er jeg totalt nede med alt det der, du ved, peace, love and harmony. Jeg kender til forretningslivet, jeg har lært det fra mig selv. Nu har jeg sportsvogn og Armani-sæt, og jeg har her meget gæld, men også en kæreste, der er model. Intet nice og billigt. Hey, og Peter Kors, der bliver boss, som ham jeg var i Cyber City. Jeg lover Steinbach og fisk som i nullerne. Fuck hverdagslivet. Så jeg er tilbage under fanerne for Alternativet. Så kører vi. Jeg kan sælge varen. I måber sådan af mig. Det er lige meget. Jeg er dansk politiks brugvognsforhandler. Jeg kan få alt på avisforsiderne uden at virke ihærdig. Jeg kan sælge partiprogram, som der endnu ikke er færdigt. Jeg retter bare lidt på nogle små ting. Hey, sådan kedbarberet. Claus, jeg er ked af at kunne meddele, at du er blevet ekskluderet. Nå folkens, der bliver tydeligvis lagt an til en masse. Om det så er store betosser fra den kreative klasse. Måske retter de på tonen i debatten som Emma Gad. Men én ting er sikkert. Rapavisen er tilbage på din sendeflade.